Det er fedt at være bygningssnedker og få lov til at skabe ting med hænderne. Man arbejder med træ hver eneste dag som bygningssnedker, og det synes jeg er mega fedt. Træ dufter godt og er rart at røre ved. Jeg er uddannet farmaceut på universitetet, og så fandt jeg ud af, at det var ikke mig at sidde på en computer. Jeg savnede at bruge mine hænder og kunne se, hvad jeg lavede. Så jeg valgte bygningssnedker, fordi det er et meget all-round snedkerfag, træarbejdsfag. Jeg synes, det er fedt, at man kan køre ud og måle op til f.eks. et bundstykke, køre på værkstedet, finder en rå egetræsplanke, skærer til, høvler til, kører ud igen, sætter det op, så ligner det bare en ny dør. Man skal vælge bygningssnedkeruddannelsen, fordi det er mega fedt at arbejde med træ. Så bygningssnedker, det er sagen.